Jeg vil gerne... videoen handler om, at jeg skal bestemme, hvilken type eller art vores stationære punkt er. Men før jeg gør det, så vil jeg bare lige forklare jer, hvad et stationært punkt er, og komme med nogle grafiske forklaringer på, hvad et stationært punkt er. Okay. Hvis vi har en funktion af to variable, f af x, y, og vi har et punkt p, x0, y0, z0, så siger vi, at punktet er stationært, hvis den partielt afledte i hensyn til x og y er lige med 0. Det skriver jeg lige. F mærke x, lille x, x, y er lige med 0. Og f x, y også er lige med 0. Og det er selvfølgelig en fejl. Punkterne x0, y0 lige med 0. Ja. Og vi siger også, at det partielt afledt i forhold til x og y er gradientvektoren i punktet, det vil sige vektoren. Yes. Okay. Og de der stationære punkter fungerer lidt som ekstremer, hvis vi taler i forhold til funktioner af en variabel. Og det vil så se sådan ud, hvor vi har en maksimum her med en tangent. Men handling på 0. Ja. Så har vi en minimum. Hvis det er der, hvor punktet placeres der, hvor funktionsværdien er højst. Ja, igen, så har vi et minimum. Og så har vi også et startpunkt. I forhold til en funktion af en variabel, vil det se sådan ud. Altså, hvis vi taler om differentiel regning i en vendetangent. Ja, princippet er præcis det samme i forhold til funktioner af to variabler. Også bare det er en 3D-plan. Jo. Og et maksimum. Et maksimum, jeg holder den bare. Et maksimum, det er et punkt, hvor en retning du går fra punktet, vil du altid bevæge dig nedad, som jeg viste før. Fordi du er jo i toppen af punktet, og du kan ikke gå mere ned, eller ja, du kan gå mere ned. Så du går ned, hvilken vej du går, om det er et skridt, eller 2 skridt, eller 5 skridt. Det samme med minimum. Hvad end du går, hvor meget du går fra punktet, vil du altid bevæge dig op. For du er i det laveste punkt, du kan ikke gå mere ned. Du kan ikke, hvis du går en vej, så kommer du lavere ned end minimum ekstremer, det kan du ikke. Og et sadelpunkt, det er så det, hvor hvis du går den ene retning, går du op, og hvis du går den anden retning, hvis det er funktion af to variabler, så går du ned. Håber det fungerer lige nu. Ja, og vi kan nemlig finde, hvilken type, om det er minimum, maksimum eller sadelpunkt. I stationært punkt, ved vi finder den dobbelte afledte i hensyn til x og y, og den blandede afledte i hensyn til x og y. Godt. Og den ser sådan ud. F, dobbelt afledte, x, x. Godt. X0, det ene eller andet. Ja. Og den dobbelte afledte i forhold til y, i hensyn til y. Fejl. Og en fejl. X, y. Og den blander afledte x, y. Og det er meget hvilken rækkefølge der er, om det er y, x eller x, y. Det er præcis det samme. Ja. Og når vi så jo finder vi fejl det x0 i de punkter, det er fejl. Det bliver med ja. Og det er jo med dem, at vi så kan finde hvilken type eller art
af stationært punkt, vi har at gøre med. Og så er det jo her, vi går videre med det, vi kalder for den dobbelte den dobbelte afledte test, hvis vi kalder det for det. Det hvor vi igen har en funktion af to variable, og så har vi et punkt. Ja, så siger vi, at hvis punktet er stationært, det kan vi så skrive, hvis punktet er st for stationært, punkt p. Hvis punktet er stationært, kan vi så kan vi så, hvad var det nu? Ja. Så kan vi nemlig finde arten, som jeg forklarede før, finde arten af stationærpunktet, ved at vi finder den dobbelte afledte i forhold til x og y, og den blandede afledte. Så vi finder altså igen den dobbelte afledte i forhold til x, og den kalder vi så r. Så finder vi den dobbelte afledte i forhold til y, den kalder vi for, den kalder vi for t. Så har vi den blandede afledte, x, y. Den kalder vi for s. Og så har vi nemlig en sætning her, der fortæller os, at vi har det var r gange t minus s i n. Med den størrelse kan vi så bestemme eller aflæse om vores stationære punkt er minimum, maksimum eller et sadelpunkt. Og det kan vi nemlig, hvis vores størrelse her r gange t minus s i n er større end 0, og vores r, altså det partiel dobbelte afledte i forhold til x, det får jeg i forhold til x og gør det igen. R er større end 0, så har vi det, vi kalder et minimum. Det samme når R er igen større end 0, men når S, vi finder størrelsen her, R gange T minus Sn er større end 0, ikke? Og når R er mindre end 0, så har vi et maksimum. Og når R gange T minus Sin er, er mindre end 0, så lige meget om R er større end 0 eller mindre end 0 osv. Så siger vi, at vi har et sadelpunkt. Sadelpunkt. Ja, og når R gange T minus Sin er lige med 0, ved vi ikke, hvilken slags type, hvilken art vores stationære punkt er. Yes. Så her har vi så for at bruge det, vi har her, så kommer jeg med et eksempel. Godt. Eksempel benytter vi en funktion af to variable, der ser sådan ud. 2 sekunder der. F af x, y, godt, er lige med x i anden, plus y i anden, plus x i anden gange y i anden. Yes, det ser rigtigt ud. Godt. Vi kan tage igen. Ja, og vi fandt jo ud af her tidligere, da det jeg vil skrive ud, at hvis vi har et punkt, og punktet er stationært, hvis den partielle afledte i forhold til x og y er lige med 0. Så det skriver vi lige op. Y er lige med 0. Og partielle afledte i hensyn til y, der. Er lige med 0. Ja. Yes. Så vi skal lige partielt differentiere, eller finde den partielt afledte i forhold til x og y. Det gør vi lige. Så vi skal lige derude, så vi blot kan have resolution der. Ja, så den partielt afledte i forhold til x, ja, det er lige med
2x yn, det, vi betragter det som en konstant, så det er noget, det skriver vi ikke op. Vi gider vi bare. Og så i forhold til x i anden gang yn, det bliver, at vi tager 2 fra x, altså 2 op i eksponenten, vi tager den foran, og så yn bliver som den er, og x kommer bagved. Godt. Og så har vi et partielt afledt i forhold til y. Det er x i anden, det er konstant, det er 0. Det skriver vi ikke, men y i anden, det er 2,0. 2 y plus her, der er det, hvor to-tallet i y'et kommer ned, og y kommer så bagud i siderækken. Det vil sige 2x i anden, y gang y, gang y. Vi kommer selv om vi står gang eller ikke. Vi ved bare gang der. Godt. Og det skulle være lige 0. Og for at det kan være lige 0, så skal vi så vælge en af lederne, der skal være en af variablerne, der skal være 0. Så i den første partielle afledt i forhold til x, vi siger så her, at x kan være lige med 0, y kan være lige med 1, yes. Og y kan også være lige med minus 1. Og i partielt afledt i forhold til y, så siger vi, at y kan være 0 her, siger vi. Så skal vi også sige, at x skal være 1. Så skal vi også sige, at x også kan være minus 1. Godt. Okay. Så har vi vores stationære punkter. Undskyld. Her. Hvor vi har et stationært punkt. Ja. 0. X, y, 0,0. Det ene. Hvad har vi så der? Så har vi der er okay, der er lidt gamle forvirret i det hele. Så har vi hvad har vi? 1. Jeg er lidt forvirret, men det finder jeg. 1,1. Så har vi også 1, måske 1, minus 1. Og så har vi til sidst minus 1. 1, minus 1 og minus 1, det er det punkt, der ikke skriver der. Jeg siger bare komma, fordi jeg skriver komma. Ikke fordi det er komma, men ja. Okay. Ja, ja, så skal vi nemlig finde vores finde arten af vores stationære punkter. Det gjorde vi så, som jeg forklarede før, at vi skulle finde den dobbelte afledte i forhold til x og y, og den blandede afledte. Og så har vi så fundet den dobbelte afledte i forhold til x og y. Dobbelte afledte til x, det er t. I forhold til y, dobbelte, det er. Ja ikke? Jo, det er. Og så den blandede afledte, det er s. Og så når vi så har fundet dem, så skal vi så sætte den i vores størrelse her. R gange t minus s i anden. Og regne ud. Så det vil jeg så gøre langsomt her. Så vi skal finde den dobbelte afledte i forhold til x, hvad? Ja. X. Okay. Og det er så lige med, det var det lige med. Det var lige med, vi differentierer i forhold til x igen. Vi har gjort det ikke hen, så vi gør det igen. Differentiationen, det er i forhold til x. Det er 2x, og så er det 2y anden plus 2y i anden. Og det er fordi, når vi differentierer i forhold til x'et her, bliver gange en konstant, det giver 1, og 1 gange 2y i anden. Det er 2y i anden. Det er det. Okay. Skal vi finde den dobbelte afledte i forhold til y. Og vi differentierer igen. Det vil sige, det er 2 plus. Skal vi se her, at det er 2x i anden. Ja, 2x i anden.
fordi, at vi differentierer i forhold til y. Og y bliver ganget med vores konstant x i anden. Og når det gør det, bliver y til 1. Og 2x i anden gange 1, det er 2x i anden. Det er derfor. Der er bare kommet en fortegning, så jeg ved, hvad jeg laver, selvom jeg stadig kigger nu, for at se, hvad jeg skal skrive. Jeg skriver 15 blandet afledte i forhold til xy. Ja. Og den er så lige med, hvor vi afleder fast i forhold til x, og derefter i forhold til y. Det giver 4xy. Okay. Så jeg kan trække den. Så det vi skal nu, det er, at vi skal indsætte en af vores punkter, en af vores stationære punkter her, ikke? Ind i vores dobbelte afledt i forhold til x, y og i den blandede. Så finder vi vores t, r og s værdier. Så vi har et punkt her, ja, 0,0. Ja. Så vi sætter 0,0 ind i den partielle afledte, dobbelte partielle afledte i forhold til x. Godt. Der er ikke nogen x-værdier, der kan en y-værdi her, så det bliver, jeg gør lige sådan, der. Godt. Ja, det bliver 2 plus 2 gange 0 i anden, og det er lige med t, som er lige med 2. 0 gange 2, 0 plus 2, 2. Ja, og så sætter vi den ind i dobbelt afledte partikel i forhold til y. De 2 plus, hvad står der her? Det er x. Ja, det er x her. Plus 2 gange 0 i anden. Det igen er lige med, som er lige med 2 igen. For at finde s, den dobbelt afledte sætter jeg 0 ind. Det er 4 gange x, det er 0, gange y, det er også 0. Det er 0. Så sætter den ind i vores størrelse her. R gange t, minus s i anden. Ja. R, det var r gange t. Ja, det var 2 gange 2 t. Gange, hvad var vores s? Det var 0 i anden. Ja. Nej, undskyld, i gang. Jeg tænkte, det ville give mening. Minus 0 i anden. Og 0 i anden, det er 0. Minus 4. 0 minus 4, det er 4. Ja. Så har vi fundet vores r gange t minus s i anden værdi. Og fundet vores r værdi, t værdi og s værdi. Ja. Vi kan aflæse her, at r gange t minus s i anden er 4. Det er større end 0. Så allerede her ved vi, at det enten kan være en minimum eller maksimum, og det kan ikke være et sådan punkt. Så nu skal vi så aflæse vores r-værdi. Som er 2. Igen, det er over 0. Det er over 0, større end 0. Og det vil så sige, at vi har et minimum. Det vil sige, at vores stationære punkt 0,0 er et minimum. Punktet er minimum. Ja. Så lad os tage vores anden stationære punkt. 1,1. Vi sætter bare det der. Jeg kan godt finde ud af det. Nu har vi set det. Lad os gøre det igen. 1,1. Vi skal finde en dobbelt afledt på til x. Jeg behøver ikke slet det. Det er det, vi skal bruge det igen. Det er fint nok. Ja, det er 2 plus i forhold til x bliver 1 plus 2 i anden. Ja. I forhold til y, dobbelte partiet afledte. Ja, det er lige med 2 plus 2x i anden, så en konstant. Vores verden bliver til en konstant, og den gamle engelsk konstant, som er y. Så y bliver til 1 gange med 2x i anden, det er 2x i anden. Og partiet afledte blandet afledte. Partiet det er lige med 4x i, så jeg skal tage her.
Lad os indsætte 1,1, vores andet stationære punkt, ind. Det gør vi her. 2 plus 2 gange 1 i anden, det er lige med, det er 1, det er 2 plus 2, det er 4. 2 plus 2 gange 1 i anden, det er 2, det er 1 gange 2, det er 2 plus 2, det er 4. 4 gange 1 gange 1, det er 4. Godt. Er lige nået til R, S. R gange T er det 4 gange 4 gange S minus S i anden. Det er 4 i anden. 4 i anden, det er 4 gange 4, det er 16. 4 ud, sådan. 16. Minus 4 gange 4, det er 16. 16 og 16, det er 0. Godt. Vores R-værdi er 4, det vil sige, det er over 0, men vi har vores R gange T minus S i n til at være lige med 0. Hvilket betyder, når vi så kigger på vores sætning her, at hvis R gange T minus S i n er lige med 0, så ved vi ikke, så ved vi ikke, hvilken type eller art vores stationære punkt er. Ja. Og vi behøver ikke at regne ud med de andre punkter 1 minus 1 og minus 1 minus 1, fordi vi ved, fordi jeg ved forvejen, at det også giver, hvor vores R gange T minus S i anden er lige med 0. Så det behøver jeg ikke gøre igen, vel? Det var det.